får at mælke hvidt. Det er fordi hun tager mig. Jeg kan ikke lade de mageløse seler igen. Det tror jeg ikke. Lad mig tisse. Det er fordi hun tager mig. Lad mig tisse. Ja, det dur ikke. Lad fat i forfra og bagfra igen. Jeg tisser. Du skal ikke forsvare dig. Jeg tisser. Det tror jeg ikke. Jeg tisser. Rollermanden er en dejlig hest. I seks skelet. Du skal ikke forsvare dig. Mødte du første gang djævlen? Okay, from
Thank you.